hun ingen problemer. Nej. Det er mycket svårt og længere muskel. Nu går du endnu længere. Endnu længere. Kram igen. Nu holder vi hende så rakt, så nu kan helt ind i sit liv. Så kommer undersøgningen dybt ned om hende og krammer om hende, så hun anvender magmusklerne, som vi brygger sige, som kilderne gør, når du går forbi. Ind med magen. Så ryggen kommer op. Og nu rider du ganske kort. Halve. Så snart igen. Efter forsøg. Strækker du på halve. Sætter og skænke, men ingen lårmuskler, ingen knæ, men undersøgningen og sænkes. Og en til modholdende hand. Godt vinkler mere. Rigtigt. Hey, hold den der kort. Nu gør du en voksesvinding. Nogle steg, og derefter så andas vi ud, og jeg efter, og så ser vi, hvor mycket vil hun tænde efter det her. Så nu vil vi om andas ud, og inden gør rammen større, end at du oplever, hun følger med ud. Og følger med rammen ud. Ud. Men helt klart, så vil jeg gerne have lidt længere steg, end du har det inden samlingen. Nå, så her mycket følger hun med ud. Tænker vi så, vi går ind igen. Vi får en lidt længere ud, så vi går ind igen. Godt samle mere. Så hun ikke bare går med korte steg, men hun hverken vinkler op til sit bogben. Bogbenet kommer ind, ryggen kommer op. Godt gå i korte ryg. Og vi bruger lidt mye på det der fremme, det kommer vi bestemt. Og helt forsigtigt. Touch munden i et jätteforsigtigt. Kram i efter. Og den her undersøgning, som sætter mere. Der kan sætte under sig. Nu holder den samlet. Nu venstre slutter på vold. Nu stiller den til venstre, og den venstre slutter på vold. Nu stiller den til venstre høften fremme, så flytter vogten ind i volden. Lytter kommer til vogten. Vogten kommer ind i volden. Så virkelig gerne have op på vogten. Ja. Og så kommer der vogtesvinding og venstre ud. Efter vogtesvindingen, så åbner vi rammen, går ud og stretcher igen. Og så ville det være fint, om hun nu kunne følge med handlerne lidt mere, end hun gjorde det første gang, vi gjorde det her. Men ganske snart til at börja, så kommer du til et punkt, siger, at nu kender hun ikke, hun mere behov op at stretche. Du går bare ind igen. Så vil vi om du vil have højre støtte på vold. Stille med højre. Det er små, fine halvvalder. Godt samle mere. Altså, tryk det med undersænken til det. Yttersenken til, så buklen kommer ind i volden. Ikke ud. Ikke frem til svinding. Hellere slutter. Altså ind med rumpa. Ind med buklen. Ja. Ganske volden er blevet for liten. I alle fald så går buklen jo ud nu, i stedet for ind. Ja, ind med buklen. Ind med buklen. Rigtigt. Det er min venstre bukben. Og nu bliver det om rak rigtig og langsomt. Andas du ud og går ud igen. Og så hopper hun bare at følge med handen i selv. Og bare tænde musklen på øvningen. Okay. Du forstår godt principperne. Nu bliver det om du korter en gang til, men bevarer hesten rak. Nu bliver det om du korter jättemycket. Nu vil vi det om at trapper. Og du kan selv bestemme, om du vil det let eller sitta. Men jättekort trav. Jättekort. Altså bom. Jättekort. Det er ingenting, du skal nakken op. Om du skal nakken op, så følger din hand bare med over bukser. Det er rigtigt. Og nu river du kort, inden du gør den halv, og næsten gør halv med højtrappen. Så skæbtet angiver takten. Ja, det er ingenting. Prøv det kan bare hun svare bok om sorten. Prøv det kan vi være frem for. Og så til bogdelen. Efter på steg. Stræk det op under halv. Altså næsten gør halv med trop. Og om igen. Indtil det opleves som om, at hesten den
tigger og beder om at få lov til at få strækket sig frem mod havet. Inden det skal du gøre det. Kom, trapper. Rigtigt. Og når du på et tidspunkt så rigtig lidt mere frem ind i myske. Du vil ikke øge det der ligesom spring. Nu vil du, at hun bærer sig også, når hun går frem. Rigtigt. Og vi samler igen. Men du gør det fint. Næste gang du rider frem, så vil det om, at du vil handle sig mod. Du har til og med et forholdende sigte. Endda driver du hesten frem og men hun får ikke vigtigt frem og springer fat vigtigt. Fremdelen får ikke springer i frontvogten. Okay, hold imod nu. Nu vil du om at drive hende frem og hold imod. Og du sitter ned og sætter traven i hende. Sådan. Og nu pludselig let og låg for. Nu pludselig med det hele. Låg lidt let. Let ridning. Og så låg form og det bøjning. Nu lidt bøjning. Stille det, bøjer det, flytter lidt. Vi skal ikke holde på længe med det. Bare lidt grann. Sådan. Rakrigter skridt. Tilbage til andre vækst igen. Samle igen. Ja, samle mere. Og samle ret lidt. Og nu, så får den bare samle 4 faktor. Se, iblandt 4, så kan heste også komme ind i et rørelsesmønster, som bliver, skal vi sige, en slags vana. Så her går jeg jo altid, altså, jeg brygger det, men de musklerne, altså, jeg brygger bare gøre så her. Det mønster vil du gerne bryge dig, og det er det, du holder på med nu. Nu vil jeg bede dig om, at du trapper jättekort igen. Altså, jo kortere, jo bedre. Trapper. Du øker ikke, men du har ændret frem og tilbage til. De sætte siger, gå frem til mig. Men du bremser. Det drivende sætte her, frem med bokvinden. Du skal løfte bokvinden og føre det frem, ind under dig, send jer i marken. Sen skal du løfte på det andre bokvinden og føre det langt frem. Hold den der jättekort. Mens du har en der kort, så kan du svinge den her, så du gør det der. Det er rigtigt. Og 1, 2. Og aktiv. Bare kig væk. Du kommer på en trapper. Væk. Sådan. Hold imod. Og nu vil jeg bede dig om. Hold imod nu og rid fremad. Men du får endelig tilbage fra den samlingen. Det skal så være tryk i bokhoven, som bryder hendes krop op i luften og frem. Du holder imod. Hvad hun bremser. Så hun måste løfte sig, for hun kan ikke løfte sig frem. Hun kan umuligt løfte sig frem, for du bremser nemlig den. Sådan. Rigtigt. Og nu let. Og lægger ned hende og gymnastik og stiller bøjer. Og det er medicinen her nu. Det er den medicin, hun behøver her nu. Om du bare traver og tænker, jamen altså, der er for lidt gang, vi måste rette mere fremad. Det skulle bare blive spring. Det giver ingenting. Så vi skal gøre mycket varieret træning. Vi går ned et skridt igen, hvor du får endda mere ud af det, du holder på med nu. Så tilbage til samlet skridt. Der, jeg har det oppe i nakken, og samler du alt det her. Oppe i nakken her, og så samler krop, kommer samler historie igen. Oppe med nakken, og 1, 2. Du sætter takten i hendes bokben. Mycket står det kontakt. 1, 2. Sådan, holder imod. Sådan, trapper. Frem til min hand. Så svinger vi. Sving lidt. Kan tage tanken slutter. Og du spænder fjeterne op. Så hun holder på næsten at eksplodere. Kom frem til min hand. Nå. Ja. Så kunne du godt gå endnu. Ja. Okay, vældig godt. Nu skal du høre her. Jamen,
en stund, så skal du frem igen. Når du gør det, så vil det om, at du løfter dig bakåd. Du holder imod. Så hun kan umuligt kaste frem vigten, og så springer fast vigten. Altså hun måste virkelig ryde på, hun måste kæmpe for at komme frem. Er du med? Okay, nu hold imod. Og så hold imod. Hold den til boks, men tryk i benene. Du kommer ned i sorten og rider traven ind i hende. Ja, det er okay. Lidt til. Hun klarer til. Gå frem til manden. Hold imod. Fylder rammen ud. Så kan den være springende. Hun måste løfte sig og gå frem. Det er jo ingenting. Vi traver igen. Hold imod. Rigtig mycket. Altså, man kan sige, give hende en support. Det støt, så er noget at løfte sig på. Sådan. Rigtig. Bra. Og så er du let at lægge ned. For nu klarer hun ikke mere af det her. Altså hun klarer ikke mere af det her præcis nu. Så du går på ridderlet. Og så er der med stilling og bøjning og ren gymnastik. Sådan. Rigtigt, og nu får du ikke løbet det. Tilbage til skridtene igen. Og tilbage til samme skridt igen. Hej! Hej! Er det bra med dig? Ja, det er bra med dig nu. Ja, absolut. Hur ligger du tidsmässigt? Är det dags att få ut med en gång eller? Jeg kommer ikke ihåg noget. Nej, men jeg skulle bøje. Kvart över? Nej, lad os putte på det 5 minutter. 5 minutter? Ja. Sitt ner. Sitt ner lidt. Og nyd solen som... Solen, ja. Som er det oppe over molnen. Ja, den kan den vara. Den er jo deroppe. Ja, den kan vara der. Bakom molnen. Ja. Okay. Tak for senest. Nå, okay. Nu har vi hende samlet. Så skal vi. Vi vil gerne løsjøre. Vi vil gerne have mere bæring. Vi vil gerne have mere spændstighed. Og vi vil gerne bryde et mønster. Vi ved også, at hun klarer bare så og så mycket af værje. Okay, præcis nu her. Altså. Så kan det blive mere og mere efterhånd. Vi vil simpelthen trave frem, og så konstaterer vi, så lyst på det her stand, for nu bliver det altså rigtig vigtigt. Og så konstaterer nej, det er ikke bra. Så vil vi rider. Og så gør vi nogle ting, og denne her trav, som vi dog ikke er nøjde med. Så nu gør vi noget helt andet. Så lyst nu på det her stand. Vi tænker, hvad er det egentlig? Hvad er det egentlig, en hesten skal? Vi vil gerne, at hun en dag kommer til at røre sig i og så, og anvende kroppen sådan og sådan. Så siger vi, okay, hur kan vi træne hende, så hun kommer at fatte det? Jo, sådan og sådan og sådan. Altså det er så, vi har tænkt. Du hænger med? Så i stedet for, at vi klager på, at det ikke er bra, så siger vi nu, men gør så her. Så nu er hun i skolen, og det kan være til slutter, og... Okay, og så er det jättekort trav nu. Jättekort trav. Men hun lite väl på cykeln till bär. Det är lite för mycket. Alltså upp och öppen i formen, det är ju okej. Men över cykeln är inte okej. Nu travar vi jättekort. Och igen, du rider redan kort, men ändå gör en halv om på bocken efter. Och en halv om på bocken som verkligen, ja. Bakom igen. Och så lyser här, kramar du igen. Gör dina halv och svänger lite och kanske tänkte sluta här och där. Alltihop något der har at gøre med at komme op på boksen mere og mere. Og hold den der kort. Vældig kort. Så må det være der kort, lad os sige 1-2 minutter. Så rokker du hende, sitter ned, bremser hende, begynder rider frem. Så når hun går frem, så skal du have vigten til boks på boksen igen. Der er ikke nogen lys, der skal frem. Okay, du rider frem, kan du. Og du bremser. Rigtig lys. Og du sitter ned. Og du trykker traven frem i hende. Og vi rider. Og du bremser. Men du trykker bakbenene. Og vi rider. Og du holder imod. Ja. Sådan. Og vend over båndene. Hold du bare lidt til. Hun klarer det til. Vi svinger over båndene, og giver du varm. Og hun klarer det til.
Sådan, hun skal ikke ned og lande der tungt, bum, bum, på sine ben igen. Det er slut med det. Så, ja. Rigtigt. Og nu rider vi let. Og andas ud, og så lader vi hesten stretche. Rigtigt. Så har hun gjort sådan her 10 gange. Så vil du gerne opleve, at der er som om der bare henter noget. Det bare slipper til. Hun bare traver mere naturligt. Det bare løsner. Altså det vil du gerne opleve, okay? Jeg tror ikke bare for, at vi har kortet ind 3 gange, og så vender vi helt op og ned på alt. Det er jo klart, det gør vi ikke. Og så er der ikke mere at hente af det her arbejde. Du går tilbage til skridt igen. Nå, det du har gjort nu, kan lige endelig om at på, man kan endelig have en gang. Det vil jeg bede dig om at træne nu. Altså nu man bryder hendes mønster. Få hende over, så hun kommer over dit tænkende. At du kommer til ridning, kalder vi det også. At du kan sætte traven og takten i hende. I stedet for at hun ligesom vælger en trav, og så vil på yden og styre rundt og håber på en bra dag. Du hænger med? Ja. Ja. Kan vi gøre mere? Ja, ikke? Og nu går hun jo bør gøre en del af i børjen af et ridpas. Det er jo altså at galopere. Det kan man jo til. Det har vi gjort, men vi ved mycket vel. Det var for, at vi vil gerne det her med også. Men jeg vil nok gøre en kort fremridning, og så en helt dikker op på købet. Og sen gå til traven. Sen en pause, og sen traven. Okay, vi tager det der igen. Og nu bør vi lige se annorlunda. Så nu vil vi om, at du skal vende fremad. Og nu kommer vi sådan tilbage til det vanlige ridning. Nu vil vi om, at du svinger over banen og gør et par fremtidsvindinger. Og du er helt klart for dig, nu skal den fremtidsvinding slutte. Så du fortsætter rundt i fremtidsvindingen, indtil hun sænker halsen og strækker sig frem og ned. Du ved præcis, hvad du leder efter. Og det er altså rigtig vigtigt, det du gør nu. Nu skal der opstå et samarbejde mellem venstre bakben, ryggen, bogen, altså inderbogen kommer ind på plads, for at så frem og ytterhanden, hun bare strække sig frem og ned, ryggen kommer op, mjuke genærsning til venstre. Sådan, ja, rigtigt. Og vi ser på den. Vi skal det rokke frem og prøve et andet hold. Vi accepterer den her. Lige den højden. Tryk og slipper igen. Tryk og det slipper igen. Rigtig los. Ja, der frem og ned. Rigtig sænker højre handen. Kanskje helt til lykkebøjning. Det er rigtigt. Sådan der. Ja. Og vi går frem nu. Jeg efterrider frem og frem og frem og frem og frem og frem og frem. Og med så store, lange markvind og steg som muligt. Og ny fremtidsvinding. Og nu gør du igen fremtidsvindingen, indtil hun bliver rigtig fin efter livet, hun sænker halsen. Og det vil jeg bede dig om, du lige gør et par minutter, det du holder på med. Når hun rigtig strækker sig frem og ned, så øger vi stiglængden. Så skal det her slutte med her. At når du råkrigt og øger stiglængden, så bliver hendes hals længere og længere i takt med, at hun øger baghud fra bakbenet. Det skal du slutte med. Ja, helt los. Helt los. Den er endnu lækkere for. Okay. Vi prøver at jæfte det endnu. Prøv at jæfte og gå ud på en rokstræk og bare frem. Og frem med handen, bare væk med den. Og så frem og frem og frem. Frem og frem. Sådan. Nu strækker så halsen frem. Men vi skal hen til at sænke halsen lidt mere, så der kommer flere fremtidsvendinger. Og ulydig, jeg har ingenting med det at gøre. Hesten er ikke ulydig. Hun er et skoleland, og hun er her for at lære noget. Rigtig, når hun strækker rigtig frem og ned, så er du efter og rider frem for alle benene. Ja. Og vi går så småningom og rider frem. Frem.
Øg din hand. Kom strik dig. Ryg din krop frem mod. Lad ryggen svinge. Du skal være rørlig på korset. Bøj jer på lægterne. Og så kommer der en ny fremmesvingning. Og du trykker med en af ting og sit ben og sæt på igen. Trykker med en af ting og sit ben og sæt på igen. Og når du oplever, hun giver efter på et sæt, som gør, at hun sikkert kommer at strække sig frem og nedad, når du øger næste gang, så øger du. Rigtigt. Wow. Så du rider bare, og jeg brætter også. Så hun er som sagt i skolen, og du skal træne hesten, og den skal jo klart blive bedre og bedre. Du er så flere frem, du kan jo selv det her. Og du som træner har en helt klar opfattning om, hvad er det dog, der skal blive bedre. Jeg vil gerne have det, at det skal blive smidigere, mere elastisk, der skal blive mere løft og bærekraft, så det lander tungt på benene. Du vil have hendes naturlige gang til voks. Du vil have hesten til at røre sig naturligt gennem hele kroppen. Det er det beslutter. Nå, tænker du så som mester, og husk at du arbejde med min hest for at nå det målet. Så træffer du en beslutning, som vi har gjort her. Jo, vi vil arbejde på det til sættet. Sen går arbejdet i gang. Og så tager vi en, ikke som rutine, det vil du aldrig, men altså et job, som bare skal udføres. Og vi ved mycket vel, at tid er en faktor. Så det er faktisk, så det lidt mere frem. Der kommer en ny fremledsvinding. Og så kan vi, når du når et gå igen. Frem og frem og frem og frem og frem. Det her med, blandt du ved, det vokser med akslerne, det her med gungerne, hvor gungerne svinger frem og op i luften. Okay, vi gør en til fremtidsvinding. Og når hun bliver rigtig rundt, så holder vi hende faktisk rundt den her gang. Så bevarer vi hende rundt. Og det gør du helt nok, at samtidig med at vi bare øger, der fortsætter du med at ride fremtidsvinding. Den bliver bare større og større og større. Vi kan prøve nu. Mere og mere frem og større og større. Fremtidsvindinger mere og mere fremad. Lidt spark med i sækken. Helt los. Helt ved fremtidsvindingen mindre. Igen. Det er bare mindre igen. Så når hun bliver rigtig eftergivende, så bøjer fremtidsvindingen bare blive større. Men vent til hun bliver rigtig efter. Ja, og så har tålemod. Sådan, og så vil vi bare frem og frem og frem igen. Så hun forstår, at hun skal strække sig frem og ned, når du øger forkølet fra bokbenene. Gå frem, gå frem. Fordi det her var ikke for at heste stil, det var for at hun skulle kigge der. Og så kan man sige, lige på arbejde. Ja. Man skal ikke have stor affære ud af arbejde, men ikke få med som viser hesten. Det er ikke rigtigt. Rigtigt. Og nu rockrigter vi hende og gør en fremtidsvinding for højprocenten. Bra, 4. Nu bliver fremtidsvindingen igen større og større. Så begynder at drive hesten mere og mere frem. 8. Se, men vil du gøre noget godt, så gør vi det jo for at forberede hesten på det næste, som kommer. Så når jeg beder dig om noget godt, så er det for, at jeg tænker, fordi snart skal vi gøre det, men for at det skal blive bra, så må vi først tage det. Så nu skal vi snart galoppere, men der vil jeg bede dig om, inden jeg gør som i travet, nu skal vi galoppere hende rundt i før. Så det tykker du kan få til galoppen, når du har lyst.
så vil jeg bede dig om, når du kommer i galop, at du konsekvent stiller hende i. Altså væk, mener hjælperne.